Velkommen på min YouTube-kanal. I dag har jeg fået noget mega sejt. Jeg har nemlig fået en selfie-stang. Se. Se, den er bare fed. Min mor købte den i dag. Og den er så fed, altså. Og jeg synes bare, jeg vil fortælle det, så jeg kunne lave nogle flere vlogs på min YouTube-kanal. Fordi jeg lavede en vlog i går, jo, og det er meget fedt at lave en vlog, synes jeg. Fordi det er man sådan, laver alt sådan noget. Det var bare vist dig, og det er rigtig fedt. Tak fordi I så med til den her video. Jeg tror nok, nogen synes, at den bliver kedelig, men jeg vil bare fortælle, at jeg har fået en selfie-stang. Husk at sub. Vi ses alle sammen. Husk at like